Ja, og så ser jeg bagefter, hvad laver du? Hvad laver du? Ja, du kan jo selv nu. Der var, jeg tror, en enkelt dag eller to, hvor jeg løftede dig op i den, og så kiggede på dig. August, hvorfor gjorde jeg det? Ja, og så ser jeg bagefter, hvad laver du? Hvad laver du? Jamen det er bare vanens magt. Op med ham, ikke? Det skulle jeg lige. Ja, du kan jo selv nu. Det betyder sådan meget for mig, fordi som sagt, at jeg kan det selv nu. Du ved, det ved godt, når man lige står midt i et eller andet, og så kalder han lige, jamen jeg kommer lige om lidt, og den sætning bruger man jo nok lidt meget. Jeg kommer lige om et øjeblik, ikke? Så jeg kan da godt se, at nogle gange så, det er jo nu, at han gerne vil ned. Det er jo nu, han gerne vil med de andre børn, der var hoppet ned fra bordet. Og det er ikke altid, man bare kan smide under hænderne. Så jeg synes det også, det er fedt. Og så synes jeg, at han selv kan, og så synes jeg, det er fedt, at vi ikke skal løfte ham. Man sparer også tid, altså generelt, ved at han bare ligesom selv kan det. Også når du skal ud til aftensmad eller ud og lave lige lektier, man kan bare sige til dig, så lige gå ind og så lige gå op. Hele tiden før det, så når jeg kommer lige og løfter dig. Ja. Så i sådan en hverdag som vores, der er det bare, måske for andre, de har sådan nogle små ting, men det betyder virkelig meget, de der små forskelle. Og det der smil, første gang du satte dig i stolen og selv kørte op og ned, det var meget, meget fint og dejligt at se.